hedder Louise Hervig, jeg er børnefysioterapeut og vil gerne byde velkommen til Den Glade Udvikling. Fisken findes i en lille og en stor model. Og med to drenge, der skal lege sammen, så skal der lidt flere fisk til. Så her har vi fire styk. To store og to små. Og de er så helt suveræne at bygge et tårn med, så selvfølgelig skal det gøres. Og det, de også er rigtig velegnet til, det er at blive trillet med og trillet på. Her triller vi med dem. Og der er en timing i det, og en hurtig reaktion i at kunne få fat på dem, når der er fart på. Og det, der også er så fint, det er, at begge hænder arbejder på hver sin side af kroppen. Og det er egentlig også det, de skal, når vi skal til at øve og gribe en bold. Men fordi de er så gode at trille med, er de også gode at trille på. Så det vil vi lige prøve her. Men med store drenge som det her, så er der også gode idéer hos dem selv. Og det, der er rigtig sjovt, det har de oftest lyst til at blive ved med. Så vi er lige i dialog om, hvad der er sjovest her. Og det er altså helt ok. Se, nogle gange kan vi voksne nemlig godt komme til at blande os for meget og være lidt for voksne i vores tankegang. Men nu prøver vi at lave en balancebane i forskellige niveauer. For med denne her understøttelsesflade, som fisken har, så er det ret sikkert at gå på og prøve af. Og hoppet er fortsat aktuelt at øve og blive bedre til. Men der er faktisk to drenge, der går her helt uden, at man behøver at holde dem i hænderne. Fordi balancebetingelserne på fisken er så fint. Der bliver reguleret og eksperimenteret. Og så er det helt vildt med et hop. Så både hop over til mor og hop på balancebanen. Tak for nu. Jeg håber, at I er blevet inspireret.